guys, welcome back to PewDiePie. Okay, det er bare mig. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til Magnus, og det er mig, som er Magnus. Og i dag laver jeg bare lige en lille hurtig vlog, og så skal jeg bare lige se, hvor hovedet der er på min værelse. Ja, jeg roder ikke nok. Ja. Og så mit skrivebord, og så mit dejlige ja, det var lortet, det er mørkt lige nu ude. Du kan se mig fra vinduet, se mig. I hvert fald, men fanden skal jeg lave en video? Fuck det. Videre. Ja. Så er der også bolde. Ja, så vi nok se. Så har jeg reoler, så vi ligner så. Jeg kan ikke finde ud af at trykke på den fucking kar, der afslutter. Men i hvert fald, nu skal det sige, banner, og i hvert fald, peace out.